Anders, skal vi lige lave en fælles krammer, inden vi går i gang? Det er godt, så. Hva? Jo, selvfølgelig. Anders, det kan du også. Lad os kramme her. Jeg bider ikke. Jeg slikker kun. Det skulle være dybt, det der. Ja, værste medvært, jeg har. Hej med jer. Vi har et fantastisk program klar.